hvis jeg sådan skal finde essensen af, hvad det er, jeg gerne vil, så er det, at jeg gerne vil hjælpe mennesker med at gøre deres drømme til virkelighed. Og det lyder jo næsten som en kliché. Men det, jeg mener med det, det er, at altså, der er 2 aspekter af det at gøre drøm til virkelighed. Det ene, det er at få mennesker til at opdage, at de faktisk meget af tiden lever i en drøm, og vel at mærke ikke nogen nødvendigvis positiv drøm. Og det andet aspekt af det er så det at hjælpe mennesker med at finde ud af, at det vi drømmer om, kan lade sig gøre. Altså jeg plejer at sige det på den måde, at jeg tilhører selv som synshandicappet jo en socialt svag gruppe. Altså jeg er oprindeligt ikke specielt veluddannet. Jeg mistede synet som 16-17-årig som sådan. Så jeg burde per definition sidde et eller andet sted og stemme klaver eller være organist i en sognekirke. Ikke fordi der er noget galt i det, men jeg har altid haft meget større drømme om, hvad jeg gerne vil med mit liv. Altså jeg har altid været hamrende urealistisk og været god til at tænke stort og have drømme. Og så har jeg jo opdaget, at det med at gøre sine drømme til virkelighed, det er ikke et spørgsmål om de rigtige astrologiske aspekter, eller det er ikke et spørgsmål om der er 1 eller 2 ord i Ole, om jeg har fået det numerologisk rigtige navn, eller det er ikke et spørgsmål om en lunefuld Guds humør, eller min mere eller mindre uheldige karma. Det at gøre drøm til virkeligheden, det at leve et kvalitativt liv, altså at leve et intenst liv med masser af kærlighed og mening og oplevelse af liv og glæde og lykke og indre fred og harmoni. Det har ikke en dyt med held eller skæbne at gøre. Det har noget at gøre med, hvordan vi bruger os selv.